Live Diablo Live. I Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Vi er til Svendborg Sportsfestival her ved SG Huset. Jeg står sammen med Marie Simonsen her fra SG. Hvad er det, du bidrager med på dagen i dag? Jamen, det jeg lige har undervist i, det er jumping fitness. Og så lige om lidt, så har jeg en omgang piloxing. Men derudover, så er jeg formand for motion- og fitnessafdelingen, og vi har allerede haft yoga i gang. Og der er kettlebell lige nu, og der er også noget qigong senere hen. Og så der er masser af aktivitet, hvor vi prøver på at vise, hvad det er, vi har af hold her i vores motion- og fitnessafdeling. Hvem er det, der kommer og er med til de her aktiviteter? Jamen, det jeg havde lige nu, der var nogle få af mine gamle damer, som ikke har set mig længe, som kom for at sige hej og jump med. Og så derudover, så var det en masse nye piger, som, og en enkelt dreng fra Chile, som havde set vores opslag på Facebook, tror jeg. Hvorfor skal Svendborg have sådan en sportsfestival her? Det skal vi, fordi vi gerne vil have, at Svendborg skal være levende, og Svendborg skal bevæge sig. Bevæge sig for livet, hedder det. Og så skal vi skal lave noget, hvor vi er fælles. Det er ikke kun SG, men det er alle de idrætsforeninger og klubber, der har lyst til at byde ind. Så det er et stort fælles projekt. Vi startede det sådan som SG, og med de her penge tilskud, vi vandt i sin tid. Og så er vi bare budt ind til en stor fest. Og det er jo nemlig tredje gang, at der bliver afholdt sportsfestival. Hvad er der kommet ud af det de sidste par år? Jamen, jeg tror, der er kommet. Det er altid godt at lave et netværk. Det er altid godt at lave et samarbejde på tværs af klubber og foreninger, så vi kommer hinanden ved. Og de store kan hjælpe de små, og de små kan hjælpe de store. Så vi får noget fællesskab i Svendborg. Du skal have tusind tak og rigtig god fornøjelse. Selv tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.